Hej alle sammen. Jeg skal på en date i dag, og jeg glæder mig rigtig meget til at finde ud af, hvordan er han, hvordan snakker han, har vi noget til fælles? Ja, så hang on. Det er lang tid siden, jeg har fået sådan en øl. Folk elsker seriøst katte på internettet. Nå, ja. Ej, tak fordi du inviterede mig ud, Niklas. Ja, ja, selvfølgelig. Det... Må jeg ikke tage et billede af dig? Jo. Vil du se, hvordan vores børn kommer til at se ud? Ja. Okay. Jeg bliver lidt i tvivl om, vi skal være sammen, når jeg ser det her billede. Skal vi bestille noget mad? Så du hører musik? Det er bare baggrundsmusik til mit liv. Nå, hvor spændende. Det hører jeg sådan der altid. Skal vi kigge på menuen? Jeg svarer lige. Ej, men din dame ser mega lækker ud. Prøv lige at tage et billede af hans tissemand, når han sover. Okay, den kommer så lige på lydløs. Vi kan bare tage billedet her, hvis du har lyst. Der er fucking dårlig belysning, Niklas. Det var også bare en joke. Fortæl mig noget om dig selv. Som der ikke står på LinkedIn. Okay. Eller Facebook, eller Instagram. Jeg er lige kommet ud af et langt forhold. På 4 år, og... Er det sjovt eller noget? Du har præcis den samme trøje på, som på dit profilbillede, Niklas. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, det er måske lidt. Ej, undskyld, at jeg afbryder din historie. Min mega spændende historie. Okay. 4 år? 4 år, ja. 4 år. Ja. Vi var sammen i 4 år, og så synes jeg bare, at vi begyndte at glide lidt fra hinanden i det hele. Ja, altså... Forhølte jeg bare, det var svært at komme tilbage i de der trygge rammer, man havde skabt. Fordi jeg følte, at de trygge rammer ligesom var blevet brudt af noget helt vildt, fordi at min kæreste viste sig at være et rumvæsen, og hun blev så opdaget af NASA. On a day, and he is right here, and he's like, oh my god, and we are together forever, and now he is leaving. I am sad. Har du TikTok?